Hvad så alt sammen? Jeg er bare lige ude og hoppe en lille tur. Det havde jeg bare lige lyst til. Og så er det egentlig, jeg plejer at gøre nogle gange. Men altså, noget helt andet her. Det er fordi jeg har hoppet i lang tid. Så skal jeg bare have min krudt af. Nå, altså, udover det, kan jeg se, jeg ikke gør det klokken et eller andet mærkeligt tal. Men altså, er det ikke fint, at man bare kan her i Medicins forældre bare laver pandekager til aftensmad. Og jer derude, kan I ikke også lave, hvor I laver pandekager, så jeg kan se det? Og depression, det skal nok til at have. Altså, noget helt andet om det. Jeg kan bare lige, bare lige hygge lidt med jer, men altså, det er hyggeligt nok. Men hvis I hører noget, så er det bare fordi, at min græsmaskine klipper græs. Nå, men altså, noget helt andet, det er, jeg skulle faktisk bare have taget nogle madrasser ud af det telt, jeg har lavet. Men det kommer kun i næste video. Altså det der telt. Er det ikke en telt? Det tænkte jeg nok. Fordi det der, det er perfekto. Der er rum. Jeg kan faktisk ikke hjælpe, men der er god plads. Og ja, status er, jeg hygger mig med at lave dem. Altså, det er det udefra. Den er jo fint nok. Men altså, går det ikke fint derude? Hvis det gør, så synes jeg faktisk lige, I skal trykke ned på abonner. Fordi så ved jeg, at I har hygget jer. Eller skriv ned i kommentaren dernede hen, hvordan I synes det gik. Og hvad I... I kan også skrive i kommentaren, hvor meget I vil give den fra 1 til 10 år. Det skal faktisk være en god idé, var. Så kunne I se, eller så kunne jeg se, hvor gode I var til at subscribe og like og se sådan til det. Så peace. Og jo, det er bare lige fordi jeg har været derude. Men ses. Så godt sønder og kvinder og tuk-tukker og der er en tuk-tuk og bil. Men ja, vi ses. Og indtil da så